som sænker bord. Jeg svarer ja til dit bejleri, hvis du så stopper dit sejleri. Kom, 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 for Niels, du er jo alt, hvad jeg drømmer om. For det er fra os til jer. Kom en unge, og der kom 2, 3, 4, flokken blev ved at gro. Familielivet blev varmt og tæt, med frihed, ansvar og stor respekt. Flere, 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 I rummer også unge fra fjern og nær. Som tiden gik, fik I bedre tid til partnerskab og til individ. Med åben sind tog I livet ind, for sig og sammen i sol og vind. Ja, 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 I mestrer kunsten at følges ad. På vore vej er der altid plads til gæster, mad og et lille glas. I har så meget at byde på, at snakken aldrig vil gå i stå. Tak, tak, tak. På 25 år falder alt i hak. Niels og Birgitte, vi elsker jer, for hvad I er for os hver især. Det er så dejligt at kende jer, og skønt at glæde os med jer her. Hip, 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 hurra og stort tillykke, sølvbrudepar. A fine romance with no kisses. A fine romance, my friend, this is. We should be like a couple of hot tomatoes, but you're as cold as yesterday's mashed potatoes. A fine romance you won't. To mennesker på en strand, 2 hjerter i brand. Sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand. Hun rækker ham sin hånd. Han løsner et bånd. Hun siger blodfærdigt nej. Den gode gamle leg. For det er sommer, solen står på himlen. Livet er herligt. De bare løber, leger og slår smut, hvad de nu finder på. Men pludselig standser det hele et sekund, der er sket noget særligt. De står og ser på hinanden og begynder så småt at forstå. 2 mennesker på en strand, 2 hjerter i brand. Sol, blæst, sand og vand. En kvinde og en mand. Når dit hår bliver hvidt som sølvet, og dine øjnes glans bliver mørkt,
real is love. Love is feeling, feeling love. Love is wanting to be loved. Kraft, som kan blive puttet i gryden, før den står og drysser et sted på bordet. For det, man kan putte i maden, det er noget, der dur. Og så spiser vi sammen, når der er noget at fejre, eller når vi synes, det er ærgerligt, at det er så længe siden, at vi har spist sammen, når vi nu bor så tæt på hinanden. Men vi kommer ikke uden om en blomst til dig, som ikke gør umiddelbart nytte. Og der tænker jeg på en iris. En strunk blomst, for det er du, som folder sig ud med mange farver, for det gør du også. Og som også minder om øjets iris, øjnene som ser. For samtalen er også en vigtig del af dig, for Birgitte, og glæden sammen med jer for os. Ja, så når man kan sige det med blomster, så vil jeg jo mene, der hvor jeg sidder og står, at man kan også sige det med bøger, og man kan sige det med bogtitler. Ja, så får vi det. Foldes ud. Når jeg bliver gammel, yeah, så vil jeg sidde på en bænk, der hvor havet slår ind over målet. Hvor tag mod duk lidt perlestik af havner det glitrer i solen. Skål gammel ven, skal regn forgå og stryges fra vor mind. Skål gammel ven, skal regn forgå med dem dag så længe sen. De skjønne ungdomsdag, ja, de dag så svære at finde. Vi løvde vor kop så glådle op for dem dag så længe sen. Vi tog, hvor har vi ren om kap i græn som man er gang. Men al den traven verden rundt har nu gjort at bien lidt tung. De skjønne ungdomsdag, og ja, de dag så svære at finde. We løb. Efter disse fantastiske indslag forbereder jeg procenten på den velmente ord. Vi skrev alle disse utrolig dejlige ting, som vi har set her. Dernæst er det lille. Kære. Mange tak for invitationen til en herlig fest. Og hjertelig tillykke med sølvbrylluppet. Hvor er det dejligt for mig og den ældre generation at få lov til at være med til at fejre jer. Der er et meget fint foto på forsiden af den invitation, I sendte ud. I er lige kommet ud af kirkedøren til jeres bryllup. Jeg har jo lige fået en gengivelse af det her af Esther. I er lige kommet ud af kirkedøren efter jeres bryllup, og I ser... It's sentimental talk, just sentimental talk. It's sentimental talk, just sentimental talk. Ba-da-ba-ba-ba-ba-da, ba-da-ba-ba-ba-da.
ting er indrettet som en servicestation. Kunne I så ikke mindst have overvejet, at vi skulle have døgnåbent? Så på den måde har vi her Svar